Då skulle jag vilja hälsa Kurt Willands Jensen varmt välkommen hit till Historiska museet som ska berätta om 1200- och 1300-talen från teknologiskt tigersprång till ekologisk katastrof och massdöd. Varsågod. Ja, tusind tak for invitationen, og tusind tak for en strålende indledning, som siger vældig mycket om det, som jeg ikke vil sige noget om, men som også har nogle temaer gemensamt. Jeg vil prate om Vesteuropa og lite om Skandinavien, men generelt altså Vesteuropa, medeltidskulturen på 1200- og 1300-tallet. Og der kan man jo fråga om det er en bra indledning eller en bra afgrænsning. Giver det nogen mening at prate om 200 år? Er det en epok? Forestiller vi os, at tiden fra 1819 til 719 er en periode, ingenting har hent. Vi skulle aldrig prate om 200 år, som slutter med nutiden. Vi kan gøre det på medeltiden. Og det er vel for, at vanligen tænker vi, at medeltiden var mere statisk end nutiden. Alting gik mycket langsomt på medeltiden. Og det jeg vil forsøge at sige nu, demonstrere, det er, at så var det faktisk ikke på 1200- og 1300-tallet. Der hente vældig mycket, og nogle ting ændrede sig fuldstændigt. Man börjar kring 1200'erne med at, kan man sige, reorganisere hele den mentale verden, hvor man tænker om verden. Så på slutet af 1200-tallet er det fuldstændig anderledes, end det var 100 eller 150 år tidligere. Og når man slutter den periode her kring 1400, då har vi en reorganisering af hele det økonomiske systemet i Vesteuropa, som er fuldstændig anderledes end det var kring 1200. Så det jeg skal, planen er vældig simpel. Jeg prater om videnskab, om teknologi, om klimat og landbrug, og så nogle få sociale og politiske faktorer, og så kanskje nogen sorts konklusion på slutet. Men vil forsøge at pege på vigtige ændringer i denne periode. Der kommer vældig lite om kyrken, og det synes være kunstigt, for vanligen prater jeg vældig mycket om kyrke, men ikke her. Ja, det interessante på 1200-tallet er, at videnskaben kommer. Der bør man tænke videnskab på præcis samme sæt, som vi gør nu i dag. Altså moderne videnskab bør på 1200, sluttet på 1100-tallet, jättestart på 1200-tallet. Så glem alt om 1700-tallet, oplysningstiden og det moderne verdensbillede. Det bør det i 1200-tallet. Det er der, man bør tænke empirisk. Og man ser det på formuleringer, som det bliver så vigtigt at skrive. Jeg så det selv. Jeg observerer det. Jeg hørte det fra nogen, som selv havde set det. Så skrev man ikke tidligere. Det bør man på 1200-tallet. Man bør med eksperimenter. Man bør med systematiske observationer af fænomener i naturen. Og man bør skrive encyklopædier, og det tykker jeg er vældig vigtigt, for jeg jobbede 2 år som redaktør af den store danske encyklopædi. Men altså det, at man forsøger at samle alt viden i en bog, en jättestor bog. Det er også på 1200-tallet, man bør kodifiere lagerne. Altså i det antikke Romerrige, der havde man lagstiftning, kodifierede lager, og de forsvinder. Og det er bare det på 1200-tallet, at dem återkommer til Vesteuropa. Kyrklige lager og diverslige lager i ulike lænder. Man får også en ny historieskrivning. Man bør skrive historie i stadier. Altså det bliver bedre og bedre og bedre, og så kommer Gustav Vasa, og så bliver det bedre, og så kommer det svenske velfærdssamhællet. Altså præcis på samme sæt, som man skriver historie i dag. En udvikling imod noget, som bliver mere og mere avanceret.
Så hade man inte skrivit historie tidigare, men det börjar man göra kring 1200. På samme tid får man faktisk også en historieskrivning med Clash of Civilizations. Altså den tanke, at der har altid været en modsætning, en krig mellem ulike civilisationer, mellem typisk islam og kristendommen. Så har man ikke skrevet tidligere, ikke på samme sæt, men det bliver jättestarkt på sluttet af 1100-tallet og vældig, vældig start på 1200-tallet. Det er kristendom og islam, det er kristendom og alle de hedniske folk. Man forestiller sig, at der altid har været en modsætning. Vi ved, at så var ikke faldet. Altså i praktikken kunne man samarbejde, udveksle, altså økonomisk samarbejde, vitensmæssigt samarbejde, men man skriver historien som et Clash of Civilization. Jo, og så bliver man vældig interesseret i alt det zoologiske, naturvidenskabelige, biologi, forplantning og vældig interesseret af sex. Man har formodentlig haft sex tidligere, men man har ikke skrevet så mycket om det, som man bør gøre her på 1200-tallet. Altså bare nogle eksempler på det empiriske. Man bør oversætte de såkaldte alfonsinske tavler. Det er astronomiske observationer fra den arabiske verden og fra Spanien, som man oversætter på 1200-tallet, og som man fortsætter med observationer. Og her står de ulike steder, der man måler solhøjde, og så man har London, og står der Paris, og så flere italienske steder, man har mættet i Pisa, i Venezia, i Rom. Vældig noggranne mætninger, år efter år, på flere ulike observatorier. Så det er et eksempel på noget ganske nyt, altså de her observationer, empiri. Og så gør man summaer, der man forsøger at kombinere al viden. En af de mest kendte nu er Thomas Aquins Summa over teologien. Der skriver han alt, hvad man måste vide om teologi. Om man læser det her, så trænger man ikke vide mere. Og man har modsvarende historiske summa, naturvidenskabelige summa, en summa over sten. Hvor mange sten findes, og hvad er egenskaberne? Nogle sten er varme, nogle er kalte, nogle er bra imod hovedværk. Det sætter man sammen i en summa. Ja. Et eksempel på det her, at man tænker i udvikling, det er den der fantastiske sætning, som ikke alle af mine kollegaer gilder. Jeg kan alting bedre end mine lærere. Det er faktisk fra Salmernes bog i Gamle Testamentet. Men fra 1200-tallet, der bliver det citeret igen og igen. Og det er jo ikke så bra at sige, at man kan noget bedre end sin lærer. Så illustrerer man det fra sluttet på 1100-tallet med, at jo selvklart så er lærere, det er jo giganter. Det er de store, det er autoriteterne. Men vi er mycket mindre, men vi sitter på skulderen af lærerne, så vi ser lige til længere. Det bliver et stærkt billede fra sluttet af 1100-tallet. Ja, og så citerer man fortfarande Augustin som en lærer, og Plinius og så fremdeles. Men altså tanken, man bygger øven på den videnskab, som var tidligere. Man er kanceliten, hjemført med læreren, men man ser længere, trods alt. Ja, og så kodifierer man lager. Et af de svenske eksempler er Södermannalagen. Et andet eksempel er den danske jyske lag fra 1241-1327. Jeg valgte de her 2 eksempler, for det er et eksempel på en vellykket diplomatisk mission mellem Danmark og Sverige. Ganske nyligen, hvor Sverige lemnede det her ældste manuskriptet, den ældste handskrift med jyske lag, til det danske Kungliga biblioteket, og så fik det svenske Kungliga biblioteket Södermannalagen.
Men det er vakkert, fordi man har jo kæmpet om de her førermål flere hundrede år, og læmner dem intet tilbage. Men det er også et eksempel på noget, som börjar på 1200-tallet. Man gør de her store lagkomplekser i Danmark og Sverige, i Frankrige, i England, og man gør det i Spanien, overalt, Sicilien, Italien, på samme tid. Det börjar på 1200-tallet. Tidigere så har man haft formodligen altså lokale lager, sædvaner, hvor man vanligen gør sager. Nu skriver man ned, nu studerer man lagen på et helt andet sæt end tidigere. Og noget af det forstår vi jo ganske bra. Altså vi gør lager præcis på samme sæt, som man gjorde på 1200-tallet i dag, ungefær. Andet forstår vi ikke helt på samme sæt. Altså astronomien var vigtigt for, at man kunne gøre astrologi. Man skulle gøre horoskoper. Horoskoper var hard science fra 1100-1200-tallet og op til 1600-tallet. Det er et af de der fantastiske videnskaber, som alle var enige om. Det er bra, det fungerer, og som så pludselig forsvinder. Altså det er præcis som man mætte skaller på børjen af 1900-tallet. Alle vidste, at det var hard science, det er rigtigt, det er korrekt, og så pludselig så ser man, at det fungerer ikke. Men det var anvendt forskning på medeltiden, horoskoper, og jeg tykker, det er så fantastisk, at det første lærebog, eller det første forskningsbog, som Københavns Universitet søber, det er Jesu horoskop. Så man kan se nær for Jesus født, og der kan man på horoskopet se, at han bliver en stor frelser, og får vældig stor betydelse for mennesker. Det er lidt svårere at forstå i dag. Eller det andet eksempel. Her har vi det mest tråkige, man kan forestille sig inden om jura. Det er den kirkelige lagstiftning på 1200-tallet. Det definerer, hvad gør sagførere, hvad gør advokater, når de kommer og gør en stævning, en sag. Når de börjar en ny proces, så måste de have det dokument. De måste kalde ind vidner inden om så og så mange dage. Alt det der fuldstændig tråkige, vældig vigtige. Og så pludselig en illustration af en naken kvinde på en grøn penis. Så tænker jurister formodentlig ikke i dag. Så ser bøgerne ikke ud i dag. Så altså, då kombineres noget, som er vældig anderledes. På den tiden her, altså på 1200-tallet, børjede man også tænke biologi på et nyt sæt. Man forklarede det, at liv skabes, når sæt bliver solidt. Og der havde man jo også et citat fra Gamle Testamentet, som jeg tykker er vældig vakkert. Gud tager mennesket, hælder op som mjølk, og så gør Gud nogle ting, og så bliver mjølken til ost, altså stivner. Og så er det med menneskefostre, så børger livet, så er det med mænd og kvinder. Det, som er pointet her på børjen af 1200-tallet, det er, at det er noget, som hænder mellem mænd og kvinder. Og det er kombinationen, som skaber nyt liv. Det kunne man bevise medicinsk, naturvidenskabeligt, og det var noget ganske nyt. For tidligere, så var kvinder bare sådan en kuvøse. Manden levererer noget sæd, og så udvikler det sig inde i kvinden. Så hun påvirker ikke afkommet. Det er bare det manden, som skaber afkom. Men fra 1200-tallets børjen, så siger man, at det er en kombination af mænd og kvinder. Og så diskuterer man, hvad er det faktisk, som hænder? Hvad er sæd faktisk? Ja, det ved man, men der er noget sæd, som er lettere end andet. Alle ved på 1200-tallet, at heste i Portugal, dem har vældig let sæd. Så det slipper bare, og så flyver det rundt i luften, indtil det hitter en anden hest. Og så kommer der nye heste på det sæt.
altså igen, man börjar med noget, som vi skulle formulere på præcis samme sæt i dag, og så er der noget undantag, det med heste, som vi ikke tror på længere. Og så er der også noget sæt, som kan krosse grænsen mellem mennesker og dyr. Og det var man vældig interesseret af på 1200-tallet. Hvorfor det? Ja. Jo, dels for, at det hente, det vidste man. Men også for, at det er perioden, da man diskuterer, hvor kan Jesus, som er Gud, blive menneske? Her har vi to helt ulike naturer, som kombineres. Og kender vi noget modsvarende? Og så diskuterer man, kunne man forestille sig det samme med mennesker og dyr? Så jeg återkommer til det om 2 sekunder, men det er altså en diskussion, som er biologisk, men også teologisk. Det man også når frem til på 1200-tallet, det er, at sex er godt. Og det er, man får bedre barn, hvis både manden og kvinden tykker, at det er godt. Men notabene bare det i ægteskabet. Det er også interessant, for tidligere så var tanken vanligen, at sex er ikke bra. Det er noget, man måste gøre, for annars får man ikke barn. Men man gør det og får barn, og så slutter man. Og nu kommer der altså et nyt syn på det at være mand og kvinde. Og så diskuterer man ulike muligheder for at kombinere. Og de, som er nærmest mennesker, det er faktisk bjørne. For de kan få afkom med mennesker. Og så er der nogle andre, som ligger på grænsen, altså monstre, og de er vældig kunstige. Hvad er det for noget? Og en af pointerne er, kan de frelses? Kan de komme i himlen? Om monstre kan komme i himlen, da er de mennesker. Om dem ikke kan, da er dem ikke mennesker. Og det er jo vigtigt, om man nu er missionær. Ja, her er en illustration fra Olaus Magnus, som beretter, det er på 1500-tallet, en historie, en berettelse, som kommer fra 1200-tallet. En ung kvinde gik tur i skogen, og så kom en bjørn og ville æte hende. Men så blev bjørnen forelsket. Og så tog hun kvinden hjem til hulen, og senere fik den barn. Og det er så der, hvor den danske kongefamilie stammer fra sådan en ulv, sådan en bjørn og en kvinde. Men også Albert Bjørnen i Brandenburg stammer også fra sådan en kombination af kvinde og bjørn. Og man argumenterer med, at bjørne er de, der er nærmest mennesker, for om man tager skinnet bort, når de ligger, og man flår en bjørn, så ligner den jo fuldstændig et menneske. Og de har sex på samme sæt, som mennesker får fra og ikke bagfra, modsat alle andre dyr. Så altså det her er hard science på 1200-tallet. Det er ikke vanligt, men det er muligt at korse mennesker og bjørne. Ja, og så har man jo alle de her kunstige værelser, som er nogenstans. Pointet er på 1200-tallet, der ved man, at det ikke i Finland. Det troede man jo tidligere. I Finland er der amazoner og de her med hovedet på magen og så. På 1200-tallet, der ved man, at finlændere også er mennesker på noget sæt. Men så kommer man lige til længere bort, til Asien, kanskje til Litauen, så vil man træffe de her værelser, og man illustrerer dem i handskrifter, og man bør sætte dem på syrtkerne her på 1200-tallet som gargoyles, 1200- og 1300-tallet. Ja. En anden vældig vigtig del af det her videnskab, den nye videnskab, det er, at man organiserer, hvor man lærer, hvor man studerer på præcis samme sæt, som vi har i dag. Altså tidligere gjorde man det fuldstændig anderledes. Fra 1200-tallet, der får man denne her videnskabelige metode, skolastikken, altså så universitetsundervisning. Skolastik kan vel oversættes som universitetspædagogik. Altså så som man lærer på universiteterne. Man skal have argumenter,
pro, argumenter kontra, og så kommer en konklusion efterpå. Så vil man gøre også i dag. Og man skal have indeks i sine bøger. Altså tidligere så læste man jo hele bogen og lærte den udentil. Nu får man indeks, så man kan hitte det, man er interesseret af. Og man får fodnoter. Det er jo en fantastisk opfinding i civilisationens historie. Fodnoten. Der er skrevet tjokke bøger om fodnoter. Og man institutionaliserer undervisningen og forskningen på de nye universiteter. De började vældig langsomt på 1100-tallet i Paris, 1180-tallet Bologna, og så på 1200-tallet, der kommer virkelig mange universiteter, og på midten af 1300-tallet kommer de også til Østeuropa, til Nordeuropa, og Prag 1348 bliver et af de store, vigtige universiteter for skandinaver, for svenskere. Så der foregår forskningen og undervisningen, og så fortsætter den også på klostrene, klosterskoler og i domkirkerne. Og så når vi kommer på 1300-tallet, der kommer de her handelshøgskoler, altså specialiserede skoler i de store steder, som lærer regnskab, aritmetik og alt det, som er nødvendigt for at handle. Ja, hvorfor kommer denne nye videnskab på 12 og 1300-tallet? Der er inspiration fra oversætninger fra grækiske, fra arabiske, til eksempel Aristoteles. Man får nye tekster af den grækiske filosofen Aristoteles, som er mere rigtet mod empiri og observationer, end man havde tidligere. Man får tydeligt rigere og mere komplekse samhælde i Vesteuropa. Man trænger mere forskning, før verden har blivet mere kompleks. Og så er der en tanke på 1200- og 1300-tallet, at viden er klar. Altså man bliver bedre menneske, om man ved mere. Syftet med at være menneske, det er at lære sig sager. Det er jo vældig tankevækkende i dag. Og det er jo ikke alle, som tænker på det sæt på 1200- og 1300-tallet. Der er de vanlige, som siger, vi skal bare give støtte til det, som kan anvendes til noget. Bare det, vi kan tjene penge på. Bare det, som er samhællsnyttigt. Men altså det samhællsnyttige på 1200-tallet, det var klostre. Så vi har de folk, som siger, nej, skrotte universiteterne, stænge universiteterne, så folk kan sidde i klostrene og læse Bibel og ikke gøre andet. For det er det ikke, som samfundet trænger. Jeg kan høre, det er en gammel diskussion, det her. Nogle eksempler. Til venstre ser I en fodnote. Det her er hovedteksten, og alt det udenom, det er en ganske lang fodnote. Så bør det på 1200-tallet. På 1300-tallet, der kan man jo have dem i 1, 2, 3, 4 niveauer af kommentarer eller fodnoter. Men det er et nyt sæt at organisere tekster, organisere viden på, og det som senere bliver til en fodnote. Eller man har indeks her. I det her fald så er det ulike vækster, ørter. Om man vil vide noget om en eller anden ørt her, så skal man slå op i kapitel det og det. Det er før, at tekster har blivet mere nogle ting, som man anvender i det praktiske for at undersøge en sag. Så måste man kunne hitte rundt i en tekst. Ja, og det her det er så et vanligt billede af en skole. Der sidder en lærer med en doktorshat formodentlig og underviser de her, som selvklart er munke og sidder og lysner vældig noggrant til læreren. Og her er så et vældig kendt billede. Det har været anvendt ganske ofte af en universitetsundervisning. Og det er jo fuldstændig som, da jeg holdt forelæsning for et par dage siden. Altså her står læreren og forelæser, han har turban, så man kan se, at han er international.
Altså han er arabisk inspireret. Han har læst den seneste internationale litteratur, som er oversat fra en arabisk. Her sidder hans kollegaer og venter på, at han skal sige nogen ting fejl. De siger, ja, han er ikke så smart. Og her sidder så de dygtige studenter og følger i bogen ganske noggrant, hvad læreren siger. Og så når man ser lige til mere, så er der jo ganske mange interessante situationer, som man kender igen. Her sidder 2 unge kvinder og prater med hverandre og lysner ikke på læreren. Her sidder 2 andre og prater med hverandre, lysner ikke på læreren. Og her sidder en student og somner fuldstændig. Og så også, hvad man kan observere vældig mygget i dag, også, men vældig diskret, at unge mænd ser på unge kvinder, når de burde lysne på forelæsningen. Det her er et fantastisk interessant billede, for der er noget fuldstændig fejl. Er der nogen, som har et forslag til, hvad er fuldstændig fejl med det her? Jeg kan ikke høre nogen ting, så måske. Og se, at ja, der er kvinder, altså det er fuldstændig fejl. Det går ikke. Det her, der er kvinder, og der er en kvinde med noget, som ser ud som en kardinalshat. Altså det her, det er en parodi på en universitetsundervisning. Så har det aldrig været på middeltiden, for der er for mange kvinder. Det illustrerer kanskje, hvor vigtigt og hvor vanligt, hvor vigtigt universitetsundervisningen har blivet, når man kan gøre en parodi af en forelæsning. Ja. Så det var, kan man sige, en indledning om det videnskabelige. Så vil jeg zoome ind på noget helt andet, kanskje. Nemlig teknologiske ændringer. Der hænder vældig mange teknologiske ændringer på 1200- og 1300-tallet. En af de store er, at man bliver mycket bedre på at hitte jern og på at forarbejde jern. Tidligere så samlede man jern på overfladen, men nu bør man græve i gruver efter malm. Og det bør på igen 1200-tallet. Man får mekaniseret, hvor man behandler jernet med blåspælger og med hamre, som hamrer ud jernet, mekanisk driven af kvarner. Man får ugner, som bliver større og større. Altså på 1000-tallet, der gør man de her små ugner, der man kan gøre 40 kilo jern. Når man har anvendt ugnen en gang, så måste man bygge en ny. Og så måste man bygge en ny. Det er en vældig langsom proces. På 1100-tallets slutning, der har man ugne, hvor man kan brænde 150 kilo jern, og ind på 1200-tallet, der bliver det altså større og større, 900 kilo. Det interessante er her, at Sverige er vel det første land, hvor man kan bevise, at man havde de store høgugne fra 1190-tallet. Og der er jo vældig gode årsager til, at Sverige var på første position på 1100- og 1200-tallet med jern. Ja, nogle illustrationer. Man tidligere havde de små ugne, og så bør man få de her lidt større med blæsbælger, som drives med handkraft. Og senere så får man jättestore ugner med blæsbælger, som drives af en vattenkvarn, et vattenhjul her. Hvad anvender man jern til? Man anvender det vældig mygget til det militære. Her er en soldat i ringbrynje fra 1200-tallet. Altså man kan trække jern. Jern bliver finere og finere. Man kan trække det ud til en liten tråd, som man så kan vikle om en stang og gøre ringe, som man kan sætte sammen. Kanskje som her 10.000 ringe. Og der har man en fantastisk stærk ringbrynje. Jern bliver anvendt til det militære. Tidligere på 1000-tallet havde man de her vældig simple hjelme,
og de udvikler sig til det her på 1200-tallet, eller den, som du viste i indledningen her fra samlingen. Så man anvender jern til krig. Man anvender det også i landbruget. Man får sigler af jern og ikke af sten, som man havde tidligere. Man får en jernsko på skovlene. Det er de her, jeg gilder vældig meget, de her vældig små sager, som er enormt vigtige. Her er en gammel skovl, her er en ny med jernsko, og den er 10 gange mere effektiv. Man kan græve diger, man kan effektivisere landbruget med denne liten sko af jern. Og så kan den jo også anvendes. En illustration af Kain og Abel. Her har han fået en helt moderne skovl, så han kan nakke Abel. Et andet eksempel er, återvenden til det militære, at man får artilleri, som bliver større og større. Her er en kanonkanse fra 1300-tallet, som skyder med spyd. Og her er så Loshult-kanonen, som I har set ganske nyligen, og som er her på museet. Og her en rekonstruktion af den lavet, som den har haft. Og du sagde, at det kunne skyde 1200 meter eller så. Det er ganske mygget. Fra børden af 1300-tallet, og der går det jättestarkt. Altså 50 år senere, der har man de her bombarder her fra Køln. På sluttet af 1300-tallet vældig store kanoner. Så man anvender jern til det militære. 1300-tallet bliver den periode, der man mæter alting. Og det betyder, at man udvikler nye instrumenter hele tiden. Man mæter tiden med kronometre, altså ure, klokker. Man mæter afstand og position, som er vældig vigtigt i det nautiske, når man skal segle. Og det er en forudsætning for ekspansionen 50 og 100 år senere ud i Atlanten. Man får ulike nautiske instrumenter, der man kan hitte positioner. Man bliver også vældig fascineret af lys og hvor det brytes, og skriver afhandlinger om optik. Man konstruerer spegler. Det er bare det på 1300-tallet, man får spegler, hvor man faktisk kan se sig selv. Altså tidligere, der var det vældig uklart, hvad man så i spejlet. Den bliver mygget bedre på 1300-tallet, og man får glasøgen. De kommer på 1200-tallet. Og det er jo, altså, glasøgen er en fantastisk opfinding. Det gør, at gamle gubber kan fortsætte læse og studere, og ikke slutter, når de er 40 eller 45 år. Man kan fortsætte resten af livet. Alt det her med at mæte er jo vigtigt for alting. Altså det er vigtigt for ballistikken. Jeg tror, der er en tæt sammenhæng mellem, at man mæter, og man får kanoner. For man skal kunne mæte, hvad rammer vi? Bum, der. Det er en vigtig ting, som man skal mæte. Men også at gøre krudt. Krudt har det problem, at når man står og stamper det, så pludselig så eksploderer det. Man skal være jättenoggrant, når man gør krudt. Og man kan se, at dem udveksler recepter på krudt gennem hele 1300- og 1400-tallet. Og med vældig præcise så og så mygget af den ingrediens, så og så mygget af den ingrediens. Så man skal kunne mæte ganske små mængder inden om krudt, men også inden om medicin. Og det er vigtigt også for perspektivmålinger, for horoskop og for alt muligt andet. Så man bliver fascineret af at mæte. Og det er jo interessant, fordi vi lever i et samhælle, der man mæter alting i dag. Om nogle siger, at blå er 52% af alle svensker tykker blå er bra, så vil alle politikere sige, at blå er bra. Det er der kommet en reaktion på nyligen af en filosof, det umiddelbares renæssance, hvor hun siger, at der er også noget, som man ikke kan mæte, som er vigtigt. Men altså det her med at mæte blev så stærkt på
på 1300-tallet. Og man optægte jo også, at det faktisk ikke er alt, som man kan mæte. Kring 1340, der udviklede man på Cambridge Universitet et pekometer, og man gjorde flere prototyper. Et pekometer, det er sådan noget, man sætter på armen, og så mætter det, hvor stor synder er man. Hvor lang tid skal man være der i særcellene? Hvor mycket skal man bede for, at ikke var der så mycket synder mere? Og det var altså det taget på alvor. Man skal mæte synd også. Vi kan mæte tid og hastighed og vigt, alting, så var det for ikke synd. Det kommer aldrig rigtigt til at fungere. Men jeg synes, det er altså vældig interessant, for man sender igen nogle af de her tanker. Vi kan mæte alting. Men det kan man ikke. Ja, glasøgerne, den helt store og fantastiske opfinding. Det er fra den historiske museet her. Det er en ramme til glasøgen fra nogen gang kanskje 1300-tallet. Og de har set ud på det sæt her. Det er kanskje det ældste billede af glasøgen i Sverige fra 1400-tallet, men man har haft dem tidligere. Det er Abraham, der sidder og læser en bog. Ellers er det vanligen fra 1400-tallet. Da er det vanligen Moses, man ser med glasøgen, for han sidder og læser Moseloven. Og her er hvor det ser ud, om man rekonstruerer dem. Ja, transportteknologi. Ganske kort, kan man sige. Det, som hænder fra 1200 derfrem, det er, at skiben bliver større og større. Og man bytter type fra de her langskib, altså snækker, til kokker, som er mygget langsommere, men som kan laste mygget mere. Og det børger med, at altså langskiben, vikingeskiben, der kan man have maksimum 50-60 personer, og så sidder dem vældig tæt. Når man kommer ind på 1200-tallet, der kan man have 100 personer. Når man kommer ind på 1300-tallet, der har man skiben til 400-500-600 personer. Plus man kan laste det, og man kan segle mygget længere. Det betyder også, at man får mere handel, man kan anvende dem til krig. Men det betyder også, at man måste have en ny infrastruktur. Og vi kan se det overalt i Vesteuropa, også i Sverige. Man grunder nye steder med nye hamner ute ved vatnet. Nordsøbing, Kalmar, du nævnte Södersøbing, bliver grundet der på første hælften af 1200-tallet, før at man har fået større skiben. Men også at man organiserer transportet på et nyt sæt med container. På middeltiden var det ikke de her jättestore container, men det var tunner, som var standardiserede, så man kunne laste dem mygget snabbt, og man vidste, at dem var alle den samme storlæg. Det hænder samtidig med, at man får en konservindustri, som igen altså børger langsomt på 1100-tallet, og så virkelig intensifieres på 1200-tallet. Man tørker og røger og salter fisk, men også alt andet. Man graver salt, importerer fra hele Vesteuropa. Man suger salt overalt i Skandinavien. Så det er også vigtigt for transporten. Og man standardiserer til eksempel med varumærkning. Man stempler eller sætter ind små mærker, som viser, at dette er præcis så og så mygget, og det er præcis den kvalitet. Og så på sluttet af perioden, altså i 1300-tallet, får man handelskompagnier, hvor man går sammen i kompagnier, sprider risken. Om skibet går ned, er det ikke bare en person, som forlorer alting, men man deler på risken. Men også, at man kan samle i håb kredit på et nyt sæt. Det er internationalt, det er også i Skandinavien. Det bliver stærkt på 1300-tallet. Ja, nogle billeder af det. Her er et af de største vikingeskib, som man kunne have indtil kring 1200. Det her er fra 1040-tallet, en rekonstruktion med plads til 60 personer. Dem fortsætter man med at producere. Man gør skibe på det sæt hele tiden.
Men man börjar også med de her kokker. Dette er en rekonstruktion af en kokke fra Bremen. Og I kan se, altså den kan segles med 6 personer, 8 personer, kan segle det her jättestore skib. Og det går langsomt, men dem kan have mygget last ombord. Det er det her fantastisk illustration fra midten af 1300-tallet. For her har vi den gamle vikingeskibstype. Skippen, som segler vældig snabt. Og her er den nye kokke. Og det er Olaf, hellig Olaf, som forsøger at slippe væk fra sin bror Harald. Og så kommer miraklet, og det bliver beskrevet som mirakel. Kokken segler hurtigere end langskibet. Så man vidste vældig bra på medeltiden, at hvad der var snabt og hvad der var langsomt. Ja, standardisering, det her, det er sigiler, som man satte på tyget, og det var kvalitetsmærkning, så man kunne, et garantimærke, som gjorde, at det blev mygget snappere at handle. Ja, det er ikke noget bare billede, men det illustrerer nogle af de steder, der var mange flere, nogle af de steder, som går med i Hanseforbundet. Börjar langsomt på 1200-tallet, udvikles vældig mygget på 1300-tallet, bilaterale eller flerlaterale aftaler mellem de store handelsstater, så dem ikke skulle betale told. Og det udvikler sig ikke bare til et handelsforetag, men også til en militærmagt på 1400-tallet. En kombination af penge og militær. Og det hænger ihop med, at staterne udvikles på 1200- og 1300-tallet. Der var stater tidligere, og der var handelscentre som Sigtuna og Birka og så fremdeles, men dem var små. Fra 1200 så bliver dem pludselig mygget større, og dem flytter fra ind i landet og ud til vatnet. Men organiseres også på et helt nyt sæt med statslager, som standardiseres. Man får ulike familier af lager. Vældig mange steder kring Østersøen får de samme statslager som Lübeck. Så der kommer noget sorts uniformering eller standardisering også i statslagerne. Og stederne bliver mødesplads for befolkninger fra vældig mange ulike sproggrupper, ulike etniske grupper. Det typiske i Sverige er, at stederne er 2/3 svenskere, 1/3 tyskere. I Sverige, i Danmark, der skelner man i statslagerne mellem svenskere og udlændinge og tyskere. Så altså tyskerne havde sådan en mellemposition mellem svenskere og udlændinge. Og så får man jo en administrativ organisering, som eksisterer fuldstændig uændret i dag. Næsten fuldstændig uændret. Med statsforsamlinger, kommuner, borgmestre og et stadshus. Alt det kommer på 1200- og 1300-tallet. Og så får man altså en blanding, en diversitet af befolkningsgrupper, som er mygget større, end det var ude på landet. Mygget større, end det var i de små steder. Man får fattige og prostituerede, tiggermunker og søbmænd og håndværkere, soldater og juder, som træffes på pladserne. Man får badstuer, man får gildeshus, der man kan træffes. Altså, lagstiftningen om badstuer på medeltiden, den er vældig interessant. Det ser ud som om, det har været kompliceret at gå i badstue då og då af ulike selv. Men altså, man grunder stederne på 1200- og 1300-tallet på et nyt sæt, men på et sæt, som er fuldstændig moderne, kan man sige. Ja, jeg iler videre, og vi nærmer os nogen afslutning så småt. Klimatet ændrer sig vældigt over de her 200 år. Fra noget tidspunkt på 900, kanskje 1000-tallet, der bliver klimatet i Nordeuropa mygget bedre for landbrug. Der kommer en varm periode, og man får tilrækkeligt med regn.
Og det fortsætter indtil kring 1200. Der er klimatet optimalt i Nord- og Vesteuropa, om man nu skal have landbrug. Så optimalt på det sæt. Og det betyder, at der bør en ekspansion kring 1000 eller slutten på 1000-tallet, som fortsætter ind til midten af 1200-tallet. En ekspansion af landbruget, en ekspansion af befolkningen, indtil midten af 1200-tallet, og så bliver den langsommere og langsommere. Og efter 1300, der kan vi se en kontraktion. Altså det dyrkede areal bliver mindre. Man giver op at dyrke nogle akre, som man havde dyrket tidligere. Befolkningstallet stagnerer og går tilbage. Og det har man jo diskuteret vældig meget. Nær hænder det? Hvorfor hænder det? Er det pest og sygdom? Eller er det klimatet? Altså fra omkring 1300 er det tydeligt, at det bør regne, og kornet rutner. Folk svælter de første 10 syge år af 1300-tallet. Store befolkningsgrupper dør af svælt. Og det kan også, det er ikke bare klimaet, det kan kanskje have noget at gøre med økologien. Altså man har ekspanderet det dyrkede arealet, og på sluttet har man kommet ud på marginaljorderne, der man kanskje kan dyrke noget en generation eller to, og så har man udmattet jorden, og kan ikke længere dyrke noget. Kanskje har man eksploateret agerlandet. Så det kan være del af en økologisk katastrofe, det er dårligt klimat, og noget, som er ganske tydeligt, det er, at skogene forsvinder. Altså store områder, som tidligere havde haft skog, er nu fuldstændig bare. Man hugger, man fælder skogen, og det gør man til skæppen, det gør man selvklart også til at producere jern. Man trænger enormt mye træ til de her store jernugne. Og man måste hente træ længere og længere borte. Og så 1347-48, der kommer svartedøden, den store pest. Det er kanskje en tredjedel af Vesteuropas befolkning dør inden vældig kort tid. Det er vældig lokalt, det er vældig ulike i ulike lokale områder. På nogle pladser dør ikke så mange, på andre pladser dør en tredjedel eller hälften. Og det gør, for at gøre det vældig kort, det gør, at man får en arbejdsdeling. Man løser problemet med, at man ikke har arbejdere. Hvad gør man med jorden? Dem kan ikke dyrke jorden. Hvad gør man da? Dem flytter. Dem vil have mere i løn. Det er ikke bra. Dem vil have flere penge. Dem vil have mere i løn, for der er ikke så mange tilbage til at dyrke jorden. Der har man i princippet 2 løsninger. I Vesteuropa, der lægger man om produktionen til noget, som ikke er arbejdsintensivt, men arbejdsekstensivt. Man glemmer alt om spandmål, og man får kreaturer. Det er løsningen i England, det er løsningen i vældig mange lænder i Vesteuropa, det er løsningen i Vestdanmark. I Østeuropa, der indfører man ikke slaveri, men livegendom. I Polen, Ukraine, Rusland, det som fortsætter helt op til 1800-tallet, altså ufrihed for bundbefolkningen. Og det er det, som hænder i Østdanmark og dele af Sverige. Så man får en arbejdsdeling. Man gør spandmål i øst, man gør kjøtt i vest. Og det betyder jo også, at man intensifierer handel fuldstændig fantastisk. Man skal transportere mygget mere end tidligere. Så pesten var ikke bare for de, som døde, men de, som overlevede, de fik faktisk ganske bra økonomiske vilkår i vest og godsejerne i øst. Ja, det er sådan ser en landsby ud. Indenom landbruget hænder jo også mange teknologiske ændringer i den periode her. Det er en handkværn, og så kværner man det sæteskorn, som man skal anvende til at bage brød.
Det tager en time, så har man tilrækkeligt med mel. Så har man kværnet tilrækkeligt til at bage brød til en hel familie. Vældig effektivt, har eksisteret i tusinder af år, eksisterer fortfarande i til eksempel Nordafrika. Og det var jo et problem for godsejerne, for de som ægte jorden på 1200-tallet. Folk sidder hjemme og kværner. Det går ikke. Så de byggede møller, kvarner, og så måtte de lokale befolkning gå og med kornet til kvarnen og få det malet der og betale en liten afgift til herremanden. Og der kommer altså sådan en teknologistorm, et oprør imod den nye teknologi på 1200-tallet, som vi kan følge i hele Vesteuropa. Folk bliver tvunget til at tage de gamle handkvarner og slå sønder, så det måste gå til de nye vattenkvarner. Og dem gør oprør, og dem forsøger at skjule i hemmelighed de gamle handkvarner. Der er 3 principper med de nye vandkvarner. Enten skvatmølle, som er vældig nemt udviklingsmæssigt, altså man overfører energien uden udveksling, men ikke særlig effektivt, eller undervattensfald, som er mycket mere effektivt, men kræver noget gear, eller noget udveksling. Det var ikke hen på middelsiden, men så var der hen noget andet. Eller det allermest effektive, det er overfaldskvarnen, som er illustreret også her på et middeltidsmanuskript. Mycket større investering, men mycket mere effektivt energimæssigt. Og så i visse områder kommer vindkvarnen også her på 13. Ja, det kommer tidligere, men kommer til Nordeuropa på 1300-tallet. Ja, ganske kort. Den her svarte døden, det er et af de få samtidige illustrationer fra Tournai, hvor alle går og begraver, fordi der dør så mange, så man måste begrave hele tiden. Man undersøgte det selvfølgelig selvklart med medicinsk. Hvad kunne man gøre? Det her er sådan en maske, hvor lægerne havde noget urtørter, så dem ikke blev smittede. Jeg har troet, at det faktisk var en skrøne, en myt fra 1500-1600-tallet, for man ser det bare på de her scenebilleder fra 1600-tallet. Men jeg har faktisk hittet sådan en fresko, en kalkmålning fra 1300-tallet nyligen i Italien, så man anvendte faktisk den sorts masker. Ja, der er økonomiske ændringer med svartedøden. Der er jo også mentale ændringer, og de kunne være vældig ulike. Den ene var, at vi måste gøre Gud glad igen. Det er perioden, hvor folk nogle folk vandrer fra den ene stad til den næste stad og pisker sig hele tiden og synger salmer, flaggelanderne, for at det måste jo være Guds straf på noget sæt. Så det er en reaktion, som var vældig vanligt på midten af 1300-tallet, at piske sig. Den der med at skrue fast på benet, det var jo interessant, om man virkelig har gjort det. Men altså, man har pisket sig, det var en klar ting. Eller det tværtom noget fuldstændig anderledes. Man danser og tykker, det er vældig rart. Man måste leve, for kanskje dør man i morgen. Så lev og dans med alle de her vakre kvinder. Det er efter en kalkmålning, og det ser vældig festligt ud, for her er en kanin eller en harde, som spiller trompet. Men vi ser det, og det er den periode også, hvor man får Decameron og andre af de her italienske værker om at tage ud i bjergene, drikke en masse vin og have beretninger, for kanskje dør man i morgen. Og det kan jo kombineres. Man får dødedansen som motiv, altså en dans, hvor hver andre er en død person, der danser med de levende, med smukke kvinder, kardinaler, konger. Det her er fra sluttet af 1400-tallet, men altså motivet kommer i sluttet af 1300-tallet, umiddelbart efter
den sorte død. Ja, afslutning. Du nævnte Birgitta af Vadstena. Jeg trænger ikke sige så mycket om hende. Hun er interessant på det sæt, at hun tager til Rom der, præcis når pesten bølger, den store. Altså de dør overalt omkring hende, når hun har kommet til Rom. Og hun tager til Jerusalem senere, 2 år inden hun dør. Det er jo ret flot, altså den lange rejse i høg alder til Jerusalem. Hun fik enormt stor politisk indflydelse. Hun kritiserede Magnus Eriksson, for det du nævnte. Alting var fejl med Magnus Eriksson. Et af de store fejl ved honom, det var, at han havde en pythonissa. Og det er dybt fascinerende. Han havde, sagde Birgitta, han havde en troldkvinde, som kunne mane frem de døde ånder. Så han har altså siddet på slottet her i Stockholm og fået døde mennesker op af jorden. Det er kanskje bare propaganda, men det var ikke uvanligt at have pythonisser ved kongehoffer på 1300-tallet. Hun havde stor indflydelse på politikken ved at kritisere konger og ved at kritisere påver. For det var perioden med det såkaldte babyloniske eksil, da påverne ikke var i Rom, men i Avignon. Og hun argumenterede jättestarkt for, at de skulle återkomme til Rom. Og det gjorde en af dem så også i 1377. Men hun kombinerer vældig mange sager, som bliver karakteristisk for 1300-tallet. At hun var kvinde, men likevel havde stor politisk indflydelse. At hun var en profet og fik åbenbarelser, visioner, og at hun anvendte dem også politisk. Ja, det bliver sent. Næst sidste slide her. Det har jeg besluttet at gøre så kort som muligt, fordi det kunne man prate om i flere timer. Men de her store ændringer i veten og teknik får jo også konsekvenser for politik og for sociale frågor. Man kan vel sige, at særskilt fra 1300-tallet kan vi prate om det byråkratiske samhälle. Altså man bør registrere, kopiere alt med administrationen. Det bør efter 1200, og det bliver jättestarkt efter 1300. Så der kommer den moderne byråkratiske stat, ikke bare i Sverige, men overalt i Vesteuropa. Og ja, man registrerer alting, man skal have kopier af alting. Man får også, og det er vældig interessant, et nyt syn på penge, på økonomi, og hvorfor folk er fattige. Indtil 1300, så er det bra, at man er fattige. Efter 1300, så forbyder man tiggere på vældig mange pladser, eller man resocialiserer dem og lærer dem at arbejde eller så. Og så er pointen, hvad var bra med tiggere inden 1300? Hvorfor måste man have tiggere? Det kan vi heller ikke rigtigt. Det er svært at forestille sig i dag. Hvorfor måste man have tiggere? Men man havde noget modsvarende i Pakistan på 1970-tallet. Der havde tiggerne forhandlinger med regeringen, og så på noget tidspunkt, så kunne dem ikke komme overens længere, og så sagde tiggerne, der går vi i strejk. Det er jo en fantastisk tanke. Og så løste det problem, så fandt man en løsning. For om man ikke har tiggere i Pakistan på 1970-tallet, så kan man ikke give almoser. Om man ikke havde tiggere inden 1300, så havde man ikke de fattige, som kunne bede for en. Og bønner fra fattige er stærkere end bønner fra den rige. Så de havde en funktion i samhället. Og det ændrer sig efter 1300. Altså fortfarande der er tiggere så, men det bliver mere og mere et problem for administrationen i staterne. Det som også er interessant med 12 og 1300-tallet, det er en ny offentlighed, en ny offentlig sfære. Og det har så nogle tyske teoretikere som Habermas, altså nogle tror, at det er en modernitetsfænomen. Det er det ikke. Altså det bør jo der på 12- og 1300-tallet, at man anvender det offentlige rum til en diskussion. Og der er vældig mange eksempler på, og kejser Frederik den anden
på 1200-tallet, de skriver pamfletter og holder foredrag og alt muligt, hvor de siger, at den anden er fuldstændig fel, og han er sjætter, og alt sådan. Eller Birgitta, som er et bare eksempel. Det er ikke bare, at hun får åbenbarelser og siger noget til Magnus Eriksson, men hun siger det også offentligt, og det fungerer. Hun siger, at han måste tage på korstog, og så tager han på korstog. Det synes han kanskje var en bra idé, men han gør det præcis på det sæt, som hun siger, han skulle gøre. Så altså, der kommer en ny offentlig sfære. Samtidig så er sjældent på 1200- og 1300-tallet er formodentlig, at der sker en decentralisering. Altså 1200-tallet er mycket mere centraliseret, hele Vesteuropa, med en pave, som bliver stærkere og stærkere, en kejser, som er ganske stærk indtil efter midten af 1200-tallet. Og når man kommer ind på 1300-tallet, så er der vældig mange, som har problemer af de her centraliserede institutioner. Altså paven flytter til Avignon, man får 2 og senere 3 paver, kejseren fungerer ikke længere, og ganske mange kongeriger bliver vældig svage. Ikke alle, men ganske mange. Danmark og vel også Sverige. Ja, konklusion. Sidste slide her. Det vigtigste der. Middeltiden var dynamisk. Men også, at det er jättesvårt at sige noget om årsager i 1200- og 1300-tallet. Bør det hele med noget teknologi, eller bør det med, at man tænker videnskab på et andet sæt, til eksempel? Og det er vel karakteristisk for ganske mange historiske undersøgninger og forklaringer. Altså det hænger ihop. Det er svært at gøre sådan et hierarki af årsager. Der hænder helt klart nogle ændringer på 1200- og 1300-tallet hen imod den empiriske videnskab, hen imod det kvantitative, alt skal mætes, og så et marked, som bliver mere og mere, kan man sige, økonomisk drivent, der man handler friere og mindre reguleret end tidligere. Ja, og så den der politiske decentralisering, som jeg har nævnt. Ja, slutter her. Tak. Vi har fått en fråga här om propagandan som du nämnde. Hur den skedde, hur såg det ut? Var det i kyrkan som man utövade den här propagandan, eller vilka platser var det på? Jo, men det var på flere olika platser. Altså, kyrken var et samlingspunkt, og det var vældig ofte der, at man til eksempel læste højt de deklarationer fra kyrken, fra paven. Det blev sendt ud, og så kom det til biskoperne, og så kom det til lokalkyrker. Det var jo vældig fantastisk netværk, så kom det ud overalt. Så det var en plads. En anden plads var også på torget i stederne. Altså, det blev pladser for prædiken, men også for det der prædiken, som kanskje går hen og bliver en tale og et propagandaindlæg. Og det har klart været lidt reguleret. Altså, då og då kunne det være svært at stille sig op på torget og sige noget imod byherren. Men der er vældig mange eksempler på diskussioner, som börjar på torget, og som bliver til demonstrationer, som senere altså brænder slottet eller brænder stadshuset. Så det var en anden offentlig sfære. Den tredje plads, som er vældig... Det tredje, det er mediet, at man kan synge. Så der bliver digtet vældig mange sange, som priser en eller kritiserer en. Og det er noget, som vi ved ikke hurtigt sprider sig, men det sprider sig. Og så ser vi det bare, når man skriver det ned i et handskrift. Men der har været vældig mycket sange, som har været anvendt som propaganda. Då har vi fått en fråga ifall de här stora förändringarna, hur de spreds. Genomsyrade de hela samhället i alla samhällsklasser, eller var det en liten
klick, bara några i befolkningen. Altså, om ændringerne var for alle, eller hvad? Ja, de här stora förändringarna som du har pratat om, genomsyrade det hela samhället? Möttes många i samhället av de här förändringarna? Eller riktades... Ja. Altså, nogle af de her ændringer er jo noget, som berører alle. Altså ændringer i landbruget, eller det, at en tredjedel dør. Alle har været berørt af det. Vældig mange af de krige, som blev ført, har jo også involveret på noget sæt lokalbefolkningen overalt. Dem har drabbet af kriget. Frågan er så, om det her nye videnskab, det mentale, om det har kommet ud til uden for universitetslærernes kreds. Og det er jeg helt sikker på, det har. Før at man faktisk fra børjen af 1200-tallet bliver vældig medvetende om det pædagogiske. Og vi kan se, at man udvikler teknikker, der man oversætter det her, som ingen kan forstå, undtagen franske filosofer, til noget, som alle kan forstå. Et af mine yndlingseksempler, det er de vældig tekniske diskussioner om transsubstantiationen, altså under natverden, så bliver brødet faktisk til kød, altså rent fysisk. Det kan man argumentere for på 1000 sider, og det er vældig kompliceret. Men på samme tid, så kommer berettelserne om, hvor juderne tager ind og stjæler brødet, og så sætter en kniv i, og så skriger det, og så bør det blodet at rinde ud. Så man illustrerer noget vældig teknisk med noget vældig simpelt. Så jeg tror, at altså, alle de her tanker har kunnet formidles til alle. Vi kan ikke mæte, hvor mange som lysnede. Det ved vi faktisk ikke. Men jeg tror, at det kunne komme ud til alle, og det kom ganske langt ud. Kanskje også mere standardiseret, end vi vanligen tror, før at man prædikede det i kyrkerne. Og då blev det besluttet at prædike noget overalt på samme tid. Og det er jo altså bare det i Sverige og Danmark er det 4.000 kyrker, som på samme søndag prædiker det samme. I hele Vesteuropa, det er jo ingen aning, 100.000. Så man kunne spride et budskab. Kanskje mye mere effektivt end nu, der man har satellitkanaler på tv, og alle ser på ulike saker. Tack. En fråga till här, va? Då har vi fått en fråga här om astrologi och astronomi. När är det man börjar skilja på de här två? Jo, men altså det er vel fra børjen to ulike sager på det sæt, at det ene er at samle observationer. Det andet er at anvende dem til at træffe beslut. Så det er to ulike processer. Den ene er nødvendig for den anden. Og det, som var problemet på middeltiden, altså det første problem var, om man kunne anvende astrologi til at ændre på fremtiden. Og det var der jo nogle, som forsøgte, om man kan aflæse stjernerne og se et billede og mæte dem, så kan man vel også rykke lidt på en stjerne, og så hænder noget. Og det var strengt forbudt, for altså, man skal ikke ændre på fremtiden. Det var alle inden kyrken fuldstændig enige i. Man skal ikke ændre på fremtiden. Det andet var, om man kan aflæse fremtiden. Og der var jo altså ganske mange, som var skeptiske også på middeltiden, og sagde, at vi har to personer, dem er født på nøjagtigt samme tidspunkt, og dem får fuldstændig ulike levendesløb, så det fungerer ikke. Men det var vel en minoritet. Altså de fleste tykte, at det var rigtig videnskab. Altså vanligen så hjemfører jeg det med økonomer i dag. Altså vi har jo økonomer, som er højt aflønnede, og hvad siger dem? De siger noget, der jo ingen ved om det. Altså, jamen då fungerer det, og då fungerer det ikke. Og det er lige til det samme med astronomi og astrologi på middeltiden. Det er vel først langt ind på 1600-tallet, at man sådan definerer, eller kanskje senere, at man definerer det som to ulike sager.
Tack så mycket. Jag tänker att det där Altså, jeg var... må lige have den sidste med. En af de store astronomer af Tycho Brahe fra 1500-tallet, og han er jo sådan i alle historiebøger, så er han pragteksemplet, sammen med Kepler og alle de der, på det nye videnskab og det empiriske og alt muligt. Jo, det er han, men han tjente jo de fleste af sine penge på at lave horoskoper for kongefamilien, og han flyttede til Prag, og det gjorde han her, dels for, at den danske konge ikke ville betale ham tilrækkeligt, men også for, at han havde en jättegod kollega i Prag, Rabbi Levi, som også var astronom, men som er den første, der har skabt en golem. Og det var intet problem for Tycho Brahe at konsultere en, som havde skabt sådan en lerfigur, som blev levende. Altså den der golem. Så altså den der kombination, hvor vi vælger en del og siger, det forstår vi, det tror vi på, så var det, og då glemmer vi den anden hälften, som var for dem præcis på samme niveau. Då tycker jag att vi avslutar där och ger Kurt en varm applåd. Kurt. Jo, tak.